Her i den gamle cirkusbygning åbner vi dørene den 18. november til Horestas årsdag 2015. I år sætter vi spot på people business. Vi er et erhverv, der lever af at servicere mennesker med mennesker. Vi skal kunne yde den bedste service med de bedste medarbejdere til en hvilken som helst tid. Derfor har vi inviteret en futurist til at komme og give os et spark på, hvad er det, vi skal tænke over her i fremtiden. Vi har en keynote speaker fra en af verdens største hotelkæder til at fortælle om, hvad gør de for at tiltrække talent, hvordan udvikler de, hvordan fastholder de. Og selvfølgelig kan vi jo ikke komme udenom, at vi også lever i en politisk verden. Vi har brug for nogle rammevilkår, der gør, at vi rent faktisk kan eksistere som erhverv. Så selvfølgelig har vi også inviteret vores erhvervs- og vækstminister til at give sit og regeringens bud på, hvordan kan de hjælpe fra politisk side. Vi får lejlighed til at netværke. Over 400 kollegaer fra branchen kommer, så erfaringsudvekslingen kommer også til at køre rundt omkring i pauserne og de netværksseancer, vi har lagt ind under dagen. Og endelig, så skal vi have uddelt Maria-prisen. Nemlig prisen, vi uddeler hvert år til en særlig personlighed, der har gjort noget for at sætte Danmark på det internationale kort. Men her slutter det ikke, for om aftenen runder vi dagen festligt af med Valmands dinnershow og god musik. Vi skal feste, vi skal more os sammen, hive en aften ud, hvor vi som kollegaer i branchen har lejlighed til at være sammen på festlig vis. Vi skal nok sørge for, at det hele kommer til at spille til den 18. november. Vi vil i hvert fald gøre vores yderste og gøre os rigtig meget umage. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen 18. november på gensyn til Horestas årsdag her i Cirkusbygningen. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it.